Jeg synes overordnet set, det står rigtig godt til. Jeg synes, vi har et utroligt velfungerende samfund. Jeg tror, en af grundene til, at jeg tror, jeg kommer til at blive i Danmark, er, at jeg synes, at jeg har virkelig stor tillid til vores system. Jeg synes nogle gange, at systemet godt kunne udvise en lille smule mere tillid til forskellige befolkningsgruppers evner. Men overordnet set har jeg meget stor tillid til det system, vi har. Jeg synes generelt står det fint til. Altså, der er altid en masse store forsider om tegn på det modsatte, men generelt blandt folk, der tror jeg, det kører rigtig, rigtig godt. Lige meget, om man er høj eller lav. Jeg tror generelt, så er der god tillid i Danmark. Og hvis man ser på, hvordan andre europæiske lande, især sydeuropæiske lande, fungerer, så kan man bare se, hvor vigtigt det er med tillid. Og borgeren skal have tillid til staten. Staten er noget, som er os. Og det er bare enormt vigtigt, og det går rigtig, rigtig, rigtig skidt. Ja, for det tillid. Ellers kunne jeg jo ikke stå her og snakke med dig. Hvis jeg ikke havde tillid til dig, fotografen, så var der jo ingenting jo. Så jeg mener, at tillid absolut er meget, meget vigtigt. At man kan stole på folk, ikke?